zonestyring, det vil sige, vi kan sætte en lysmåler på, og så kan vi bruge den for eksempel til zonestyring. Hvis vi tager til rum her, hvor mange zoner vi er deroppe i? 3. Vindue, midt og inde. Så hvor mange af de her moduler skulle jeg så bruge? 3. Hvor mange lysmålere skulle jeg bruge? 3. Og den der lysmåler, det er en luxmåler. Den låter lysstyrken på en eller anden plade, og så kan vi så regulere lysstyrken alt efter lysindfald. Ikke? Som du selv siger, den eneste række, der vil du som regel sætte på 100%. Ja, men nu snakker vi om at lave det. Altså, nu tager vi Rolls-Royce-modellen. Nu tager vi ikke Servodans klaphat-modellen. Nej, jeg mener bare i forhold til, at du behøver ikke at lave noget. Nej. Det gør de rigtig mange steder, Peter. Rigtig mange steder. Der sætter man en lysmåler, og så regulerer man på vindue og midt, og så kører man bare fuld plus på ender. Det er jo den billigste. Så, og hvorfor gør man det? Ja, hvorfor laver man energioptimering? Spare penge. Og hvad er det allervigtigste? Hvis ikke at energiberegningerne de passer, så får man ikke byggetilladelse. Det er jo derfor, vi har BR15, det er jo BR10, BR15, BR20. Der skærper man jo energireglerne for bygningerne, det vil sige, de skal være mere og mere energivenlige. Ikke? Så hvorfor fanden tror I, at på de moderne byggerier, der sætter de solceller og solfangere, og jeg ved kraftedeme mig ikke op på taget, og ellers så kan de ikke få deres energiberegninger til at passe. Det fandt mig ikke for at spare. Det passer ikke, nu skal jeg passe på. Så. Ja, men altså, der er ingen tvivl om, I har hørt om 2020-planen, ikke? Og det handler om, at når vi kommer hen til 2020, jamen så skal husene mere eller mindre være selvforsynende, ikke? Nu sad jeg lige og så en udsendelse for det DRK eller noget andet, hvor de havde lavet ude i Kinas land, der var de ved at lave et højhus, som var totalt selvforsynende. Altså et nul-energihus faktisk, ikke også, ikke? Hvor de satte alle alternative lys ind. Og det der med, når de store svinge, de der 40-50 meter, dem brugte de også til at udvinde energi og sådan noget, ikke også, ikke? Så huset reelt set skulle ikke have energi udefra, ikke? Så. Meget smart. Og det er jo det, vi skal arbejde selv imod. Og det er jo det, jeres branche kommer til at arbejde rigtig meget med, tror jeg på. Så hvad hedder det? Men det er jo fint, bare der er penge i lort, så er det jo ligegyldigt. Så. Den der. Vi går over på den her. Det var en HF-spol. Hvad er en HF-spol? Højfrekvent. Hvad er fordelen? Ingen glemmetænder. Flimmerfri. Flimmerfri, ingen glemmetænder. Det er en fejl. Røret virker ikke. Røret virker ikke, når det ikke virker. Det ved jeg ikke. Hvorfor siger du det? Regulerer på lyset. Regulerbar, ja. Stroboskop. Hvad er stroboskop? Hvis vi har nogle roterende dele, og de blinker begge to i 50 Hz, så kan vi tro, at det står stille. Så gør det avs på fingrene. Jeg havde faktisk en soldaterkammerat, han meldte sig frivilligt til Frømandskorpset. Det i selv, det betyder, at den er ikke helt rigtigt her. Hvad hedder det? Så vi havde sådan en dieselhakker stående nede i skibet der. Sådan et svinghjul på 3 ton. Og det kørte rundt, jeg ved ikke rigtigt. Så sagde han, kører det virkelig rundt, så stak han rundt. Det er så også lige meget. Så har vi så ulemper. Lægstrøm, og hvad betyder det for os i praksis? Ja, og hvad betyder det i praksis? At vi skal lige være opmærksom på HPFI. Fordi det skal helst ikke have for mange milliampere, fordi skal vi risikere, at det kobler ud til sig. Det gør man så vel typisk ude i det virkelige liv, med at man bruger nogle kombirelæer, og så de fleste mestre efter hver ved siger til deres små svende, husk nu, når I sætter HF-armatur op, aldrig mere end 12-15 stykker, eller 10-12 stykker, det kommer ind på, hvad mester han siger, på den samme HPFI. En anden måde at løse det på kunne være, Kasper? Tungerne mere op og sætte nogle små. Ja, og eventuelt noget andet. Sætte et PFI op i stedet for. Og så er der desværre også nogle skuemester, der står. Hvad står P'et for? Pulserende. Pulserende hvad? Ampere. Pulserende jævnstrøm. Pulserende jævnstrøm. Hvorfor skal man have det? Må den tjekke pulsen? Fordi vi putter mere og mere elektronik ind i vores installationer. Er vi enige om det? Nu kan I huske nede på H3. Kan I huske, I gik på H3? Er der nogen, der bestod H3? I gik direkte herom.
Okay, det har jeg også en lidt fornemmelse. Det er bare sådan en tilfældig knap-elevator. Hvad hedder det? Der havde en frekvensomformer. Er vi enige om, der er pænt med lægstrøm på en frekvensomformer? Hvis man skal beskytte det ved hjælp af et frejstrømsrelæ, hvad skal man så vælge for det? Et type B. Et type B, ja. Hvad er forskellen på et type A og et type B? Det er den meget dyreste. Ja, det er rigtigt. Hvad er forskellen? Men som du sagde før, jo, med følelser. Et type A-relæ, det udkobler på AC, DC 0 grader, DC 180 grader. Er vi enige om det? Et type B, hvad udkobler det på? AC, DC 0 grader, DC 180 grader og clean DC. Altså ægte DC. Det der, det kan ikke koble på ægte DC. Hvad er ægte DC? Ægte DC, det er, når DC den ikke er pulserende. Hvis du har en strøm, der kører 0, max, 0, max, 0, max, 0, max, 0, max, så har vi en pulserende, jævn strøm. Men hvis den ligger sig op fast på en eller anden værdi, og bare ligger det op hele tiden, så har du en ægte DC. Et batteri er en ægte DC. En batteri er en ægte DC, men du kan også sagtens lade... Hvad er den der? Det må så også være en Den er ægte. ægte DC. Ægte DC. Det, der kommer ud der, det er en ægte DC. Spidse DC. ACDC? Sådan der. Stadig. Lægstrøm, når man laver rørudskiftning på sådan en der, man kommer ud, røret er stået af, hvad gør I så? Slukker, inden I tager røret af, hvad sker der, hvis I ikke gør det? Kan I risikere? Spolen brænder af. Peter, du har altså snakket en time. Det er 54 minutter. Hvad var det, jeg sagde til dig, Adam? Det er godt nok vildt. Du var god noget. Nej, det er jo ikke sådan en. Og hvis du forstyrrer mig en gang til, så skulle du bare gå. Hvad hedder det? Jamen, jeg gider faktisk heller ikke stå det. Hvad hedder det? Nu har jeg lovet jer det, nu er det færdigt. Vi fik komponenterne igennem, vi fik IOC-komponenterne igennem. Er det korrekt? Mm-hmm. Vi har fået installationen igennem, vi har fået TT-systemet igennem, vi har fået biben igennem, vi har fået overstrømmene igennem. Så den der liste, I har fået mig til de der små opgaver, I lige har fået. Hvis I kigger på den liste, og I har en rimelig idé om, hvad der står der, så bør I kunne svare for jer. Ikke også, ikke? Men hvor har vi vægten? Vægten, den har vi på sikkerheden. Vægten, den har vi på installationsopbygning. Det er jo det, der gør I elektriker. En hver klaphat kan kraftedeme forbinde en input og afbryder uden at komme til skade. Men den er god nok. Det forklarer lidt ikke den masse til klimaskærm og... Han siger til dig, Ullum. Der er ikke Det er jo. Det ved du alt om, Frederik, så det er jo lige. Så klimaskærmen heroppe. I dag, efter vores BR15, der er det jo sådan, at vi skal pakke vores hus ind i plastik, og når vi har gjort det, så skal vi lave nogle åbninger, sådan, så vi får en passende luftudskiftning. Det ligger cirka på en halv gang i timen, ikke? Skal vi have luft, ellers så får vi skimmelsvamp og meget andet. Så først så skal vi pakke det ind, og så skal vi... Men det er bedre end gamle hus, fordi der anede man ikke, hvor meget luftudskiftning der var. Dem der sværger til gamle hus, fordi det er sundt miljø. Altså, der er et eller andet i min verden, de har misforstået. For man kan sagtens styre det, men man skal selvfølgelig styre det. Min nabo, sød og rar narrøv, hvad hedder det? Han har pakket hele sit hus ind i plastik, skiftet vinduer og gjort det hypertæt. Der gik et år eller halvanden, så fik han kraftedeme svamp på væggen. Og det tog han selvfølgelig konsekvensen af. Så han har så købt et ventilationsvilla-anlæg. Hvorfor ikke tror I, han har købt? Genvægs, ja. Hvad er fordelen ved genvægs? Ja, familier. Den sutter varme for returluften. Fordi ellers så skal man jo ligge... Altså, hver gang man putter noget koldt luft ind i huset, så skal det jo varmes op, ikke? Er I med på det? Så derfor så sutter man. Og der er jo også krav i BR, altså bygningsreglementet, for hvor meget. I dag, der mener jeg, at vi er oppe på i nogle bygninger som det her, hvis det havde været en ny bygning, der er vi oppe på, at vi skal genindvinde 90% af den energi, vi smider ud til gråsbrugerne. 90% også, ikke? Og det bliver jo strengere, når vi kommer hen på 2020. Jeg synes, det plejer at genbruge 80%. Jeg kan ikke huske det helt nøjagtigt, men det er en 70-80, men jeg tror ikke, man kommer højere op, det tror jeg. Så skal man supplere med nogle varmepumper eller noget andet, og så begynder det sådan at blive lidt mere komplekst. Det han har købt, det er bare ganske almindelige krydsveksler. Ikke? Altså krydsveksler, det vil sige, at
returluften, den bliver ført forbi indblæsningsluften og bliver på den måde varmet op. Ikke? Klimaskærmen her, den skal man så være opmærksom på, at den må man ikke gennembryde utilsigtet, og det er 70% af alle de fejl, man opdager, når man tester det, er skyldes hvem? Elektrikeren. Så det er en gang klaphatte. Og så er der forskellige måder at gøre det på. Den nemmeste måde, hvis vi nu kigger på vores her, og vi kan pille den her plade ned, vi kan måske lige ane det der. Kan I se, der sidder noget plastik i afsnit der. Hvad er det? Det er sådan en, man har sat op i PL-dåsen, og så har man givet noget lim eller noget sækningsmasse, og så har man presset den op mod klimaskærmen, sådan så at der er fuldstændig tæt op til den dåse der. Så sørger man for, at de indgange op på dåsen her, de er diffusionstætte, det vil sige, de er lufttætte. Så når I kommer med ind med kablerne, så skal I sørge for, at I bibeholder denne her lufttæthed, fordi ellers så kan det jo være lige meget, at man tætner der, fordi så løber man bare igennem lampeudtaget og ud. Er I med på den? Ja. Så det er sådan en lidt kompleks måde at gøre det på, så derfor så er den smarteste måde at gøre det på. Det er faktisk, og det har man lov til, den der klimaskærm, den har tømmeren faktisk lov til at lægge en tredjedel ind i stedet. Hvis han lægger den en tredjedel op, så lægger vi jo bare og laver vores installationer hernede. Ikke? Det er jo noget, man lige aftaler med tømmeren, når man er ude at lave sådan noget. Ikke? Og den her klimaskærm, den gælder ikke bare for boliger, den gælder også for alle andre bygninger. Så der er forhåbentlig nogle ingeniører, der ved, hvad de snakker om. Det er jeg ikke sikker på, men det tror jeg. Det var klimaskærm. Det er skærpet krav fra bygningsreglementet. Ikke? Så har vi så spotten heroppe, der sidder sådan en kaste op, hvad er det? En safebox. Hvad bruger man den til? For at holde isoleringen væk fra selve lyskilden på grund af varme, men i dag er vi enige om, der kan man få sådan nogle små nogen, hvor man kan putte dem direkte op i isoleringen. Det der. Jeg kommer ind på, hvad det er for noget. Lyskilden. Ja. Men altså, jeg går stærkt ud fra, at de har designet. Men hvad hedder det? Men hvis der så er klimaskærm, der ligger sådan her, så har vi kraftedeme problemet med dem. Ikke? Hvorimod, hvis vi bruger en safebox, jamen, den bliver jo tæt ned mod klimaskærmen. Ikke? Man sørger for, at den er tæt mod klimaskærmen, og så har vi også sørget for. Så skal vi, den forskruning, vi så sætter i, hvad skal den så være? Den skal være tæt, diffusionstæt, altså den skal være lufttæt. Ikke? Ellers så kan det jo være lige meget. Ikke? Så, det var klimaskærm. Og hvad var det så mere? Røgalarm. I moderne, nybygget hus i dag, de sidste mange år, der har været krav om, at der skal sættes røgalarm op i boliger her, og det er sådan, så at hovedreglen, det er 1 røgalarm per etage, kan overrules af de forskellige kommuner, når man skal have byggetilladelsen. Derudover, så skal den være fast forsynet med en eller anden forsyning. Det kan være 230 volt, det kan være 24 volt, det er ligegyldigt, og så skal den have backup. I det vores tilfælde her, i hvert fald herinde, der har vi 230 volts forsyning på, og så har vi en backup på en batteribackup, og på et eller andet tidspunkt, når batteriet ikke vil mere, så firer den en melding, og så skal man så skifte. Herinde, der har de, nogle af dem, lavet en kontakt ned til deres IOC-system, og så, hvis at der kommer røg, så har den, altså at den så indikerer en lampe inde ved sendebordet, er vi enige om, det er tæt på, hvad det er gyldigt. Så, men i sådan et IOC-system, der kunne man jo gøre nogle gode ting. Ikke? For eksempel tænde lyset i hele hytten, ikke? Eller måske slukke det inden for børnene. Det ved jeg ikke. Det finder man selv. Så er brand. Men det er ikke lovkrav. Hvis man sætter flere op, så står der, så anbefaler man kraftigt, at de hænger sammen. Så det vil sige, hvis den her røgalarm nede i stuen, den ryger, så vil man altså også gerne have den op på første salen til at hyle. Ikke? Det er sådan rimelig logisk, ikke? Eller vice versa. Ikke? Men jeg synes ikke, det står som et lovkrav, men det står som, det var en... Står det? Anbefaling. Det er jo jer, der har læst det. Jeg har ikke læst det. Det er et krav. Er det et krav? Lidt flere etager. Det er ikke nødvendigvis flere etager, men flere røgmælder. Ja. Hvis der er flere røgmælder, så skal de aktivere de andre. Ikke? Så den her lyskilde her, vær klar over, den er 230 volt. Hvor meget watt må den der safebox tage, hvis der er en skuemester, der flipper ud over det? Godt. Så hvorfor står du der ikke? Så sætter den 50 watt lyskilde i din botnak, siger han så. Det var da godt. Det var da godt. Men det er jo til, er du blind, eller? Nu skal I tænke over, hvad I siger til skuemesteren. Ja, det er klart. Så. Jeg tænkte på Peter, sådan noget som IHC-net, og sådan noget. Kommer det ind på det? En gang til. Det der med IHC-net. Ja. Nej, det er nok ikke, men hvis der det er en, kan der spørger om det, så bør I kunne svare, ikke?
jeg ved ikke, lavede Jens ikke den der lille seance? Jo, vi lavede den der seance sammen, ikke? Ja. Og det I fandt frem til der, med den fremlæggelse, jeg havde herinde, der kan jeg sgu ikke se, der er de store problemer. På det niveau, vi snakker. Det kommer an på, hvem man snakker med. Vandsensoren, læksensoren, eller hvad fanden de kalder den hos LK, det er jo en ganske almindelig forstærkerføler. Det er princippet, det er en kapacitiv aftaster. En kapacitiv aftaster, det vil sige, den mærker stort set. Den eneste, den ikke føler på, hvad er det? Det er luft. Det er luft. Så det vil sige, hvis den bliver beskidt støvet til, så kan man få fejlmeddelelse. Det skal man, der er jo noget vedligehold for den, det kan vi jo se i jeres vedligeholdelsesplan på jeres projekter. Hvor vil du placere den henne? Hvor jeg vil placere den derhen, hvor jeg kunne forvente, at der kom vand, jeg ikke ville have. Under vaskemaskinen. For eksempel i min whisky. Jeg gider ikke støve den af, fordi den kommer jo med et signal på et tidspunkt også. Så kan konen gå ud og støve den af. Ikke? Hvem var det, der skrev, at man skulle støve den snart? Det er hvad hedder det? Hvad skulle hvad? Elektrisk set, så er det en hvad for en type føler? Kapacitiv. Det var funktion, det var princippet. Det er en PN. Hvad er det? PMP. En NPN, hvad betyder det? Det betyder, at den er minusstyret, det vil sige, ud fra signalledningen, der kommer minuspotential. Hvorfor er det smart? Fordi vores IOC er minusstyret. Det er kæft, det er pisse smart. Sådan er det. Det er skide godt. Nu er I færdige med installationen, og jeg er snart færdig også. Så skal I nu have sat den her installation i drift. Inden I gør noget som helst, så har I ikke sat power på noget. Det første I så gør, det er, at I går ind i kapitel 61, og så læser I, så står der, disse test skal laves i følgende, i viste, primært i viste rækkefølge. Det kan godt være, at man lige kan springe imellem to, men fred nu være med det. Hvad er det allerførste, man gør? Nu skuemesteren siger, hvad er det allerførste, du gør? Gennemgående. Hvad er det allerførste, du gør? Eftersyn. Eftersyn. Hvad er eftersyn? Eftersyn, det er, at jeg verificerer. Jeg verificerer min dokumentation med, sidder der den rigtige sikring i forhold til det rigtige kvadrat? Sidder der den rigtige indstilling på mit termorelæ? Sidder der de rigtige komponenter ud for dokumentationen? Er det mærket korrekt op? Er der de dokumentationer, som der er krævet i henhold til SB? Det er at verificere. Det er det allerførste, man gør. Når man har gjort det, så begynder man så at gå i gang med målinger. Og den første måling kunne være kontinuitet i beskyttelsesleder og udligningsforbindelser. Og så tager man sit apparat og måler. Og hvad er det, vi undersøger ved at lave det der? Primært af vores forbindelser, vores samlinger i beskyttelseskredsen er i orden. Er det så bare et sted derudad? Nej, det er kraftedeme alle steder, fordi vi aner sgu da ikke, om den kommer ud og er aktiv nede i vores forskellige komponenter. Skal vi virkelig gøre det? Ja, med det, altså det skal jeg ikke. Og hvad, der står ikke nogen steder, men hvad er det, vi kigger efter groft set? Hvad skal målresultatet være? Under 16. Under 2. Så accepterer vi det typisk, ikke? For den her installation, der skal vi helst være væsentligt under 2 år, så er kraftigt under igen. Så, når vi så har gjort det, den er gjort spændingsløs, så går vi videre til isolationstest. Isolationstesten, det er, og vi tester, at isolationen på ledninger og kabler er i orden i forhold til jord. Så det vil sige, jeg måler på 230-400 volts kredsen. Det gør jeg nemmest ved at slukke for HPFI-relæet, tænde alle grupper, bruge min, hvad kalder den, æderkop, Flexvolt. Ja. blødsprutte og sætter ind på alle 4. Alle elførende leder, nullen er også elførende. Så det er de 3 faser og nullen, og så måler jeg op imod min jord, altså op imod min beskyttelsesleder, og så trykker jeg på testknappen, og så skal jeg måle med 500 volt, og jeg skal ikke acceptere noget, der er mindre end 0,5 mikroen. Hvis man på en ny installation er dernede, så kan man lige så godt starte forfra. Nu har jeg gjort det i den her installation her, spændingsløst. Hvad mangler jeg så? Har jeg nu mækket hele installationen igennem? Nej. Hvad mangler jeg? Har jeg mækket hele installationen? Har jeg mækket hele 230/400? Hvad mangler jeg? Mellemledningerne for helvede.
Så jeg bliver nødt til bagefter, fordi hvis jeg har slukket her, hvad er de her så? Så er de også slukket. Så jeg må ned og have mellemledningerne hernede, hver for sig. Hvad skal jeg så passe på? Hvorfor bruger jeg blæksprutten? Fordi der i SB står korrekt, at for at undgå potentialer, hvis der er elektronik i installationen, kortslutter jeg de elkørende. Det er ikke noget, vi bare gør, det er noget, der står i SB. Bagefter så tjekker jeg selvfølgelig lige, at der ikke er elektronik på de her udgange mellem jord og hver udgang for sig, så jeg har tjekket alle mellemledninger. Kan I se det? Og det vil bare holde. Men der smider du den bare ind på skruen, ikke? Du piller ikke mellemledningen ud. Nej, jeg sætter den bare ind. Den kan godt tåle de... Sagtens, der er ikke noget der. Der er ikke noget elektronik inde bagved det. Det er jo bare en kontakt. Men er det ikke 250 volt, du skal måle med der? Nej, jeg er jo nede på 230 volts output. Så tager vi så og gør os færdige med den to. Og så er der nogle skruemester, der spørger, hvor mange ohm er 0,5 megaohm? 500. Og så står de og hygger som alle dem, der svarer 500 ohm. Ikke? Hvor meget er det? 500.000 ohm. Og vi måler med 500 volt, og vi skal helst være op på UN. Ikke? Altså, jeg undrer mig meget, hvis man tør aflevere en ny installation med mindre end UN. Så er der noget galt. Vi plejer som regel at sige 1000. Så går vi ned og kigger på selvkredsen. Hvordan skal vi tjekke selvkredsen? Det skal vi gøre ved at isolationsteste, og det skal vi gøre ved 250 volt, og vi må ikke måle værre end 0,25 megaohm eller 250.000 ohm. Hvad er den nemmeste måde at gøre det på? Tag alle ledningerne, inden man monterer dem. Krøl dem sammen, og så test. Fordi hvis der er vi enige om, at alle de her inputsmoduler, det er elektronik. Og hvis jeg begynder at smide 250 volt på der, så er der jo en overvejende sandsynlighed for, at jeg smadrer det. Alternativt, så skal jeg kortslutte hele lortet, så kan man kraftedeme mig. Er det komponenterne, jeg tester, når jeg isolationstester? Det er kabler, det er installationen. Hvad specielt er der i øvrigt ved de kabler her? Den fik jeg sprunget over. Altså det wannabe linkkabler, er vi enige om det? Jeg ved ikke, hvad kører I ind hos Jens? Det samme. Wannabe linkkabler. Vi kalder det ikke wannabe. I kalder det ikke wannabe. Jeg kunne have respektafstand, fordi vi fik at vide, at det var ikke UC linkkabel. Nå, så gør I jo ikke det, som jeg siger herinde. Godt. Herinde, der har vi wannabe linkkabler. Er I med på den? Mm. Hvad betyder det i praksis? De må godt ligge op så lang tid, at yderkampen er på, må den godt ligge sammen med 230. Lige så snart den er af, så er der respektafstand, og hvad skriver LK omkring den? 0,8 cm, altså 8 mm, skal der være i respektafstand. Så det har man jo selvfølgelig disponeret med, når man har lavet installationen. Godt. Vi fik klaret selvkredsen, vi fik målt med 250 volt, og igen uendelig, ellers så fandme noget galt. Så har vi klaret selv appel. Næste der, nu går vi så ind, og nu skal vi så måle på biben. Og biben var fra en beskyttelse for indirekte berøring, har vi her. Automatisk afbrydelse. Så går vi ind på 61,612 et eller andet. Er det ikke det, der står der? Og hvad står der der? Der står, at for at måle på et TT-system, skal vi måle overgangsmodstand til jord. Det er også spændingsløst. Så kan man gå ud på marken, tage jordspyd, og så kan man lave den der med hjælpespyd, og så kan man måle overgangsmodstand. Men Elmer, de har snakket med Sikkerhedsstyrelsen på et tidspunkt, og så kan man lave en genvejstest, og det er den, vi har brugt her. Det har I også inde hos os. Målt overgangsmodstand til jord, og det har vi gjort herinde ved slukket HPF-ledet, demontere jordlederen, så vi ikke får hele den der parallelforbindelse ude i installationen. Vi har selvfølgelig den her, altså der er forsyning til tilgangen, men HPF-ledet er smuttet. Og når jeg fjerner jordlederen, så har jeg fuldstændig fjernet sikkerheden i installationen. Så sætter jeg den på, og så giver jeg den lige, fra jordklemmen, og så ned til forsyningsnålen, så måler jeg. Kan I forestille jer, at jeg måler igennem jordelektriden ude i jorden, ud til forsyningstransformeren, og så retur i nullen. Så den modstand kommer selvfølgelig med, men den er vi ligeglade med, fordi overgangsmodstanden til jord i sådan et system her, den er næsten altid passende høj. Ikke? Så får vi så en overgangsmodstand til jord, så går vi ind og siger, og så skal vi så redegøre for den automatiske afbrydelse, i det her tilfælde HPFI'en, og så står der, at så skal du så måle kontinuitet i beskyttelseskredsen. Men det har vi jo gjort i den første test, så det er der ingen grund til at gøre igen. Og så skal vi så herop, så skal vi så ind, og så skal vi se, om den kobler korrekt ud.
Så findes der metode 1, 2 og 3 i bilag B til kapitel 61, og så går man om der, og herinde, der tror jeg på, at vi har brugt metode 2, og det er ikke korrekt. Det vil sige, at vi har tændt på PR4-ledet, vi har slukket alle grupperne, og så har vi sat fase og 0 på afgangssiden, og så har vi jordlederen på, hovedjordklemmen deroppe, og så tester vi, og så skal den koble ud inden 30 mA 50 volt. Men inden vi har gjort det, der har vi lavet producenttesten. Det er jo ikke en krævet test, hvis man går ind og læser på elrådsmeddelelsen, eller ikke elråd, det er mange, men sikkerhedsmeddelelsen fra Sikkerhedsstyrelsen, så står der, at man bør teste komponenten inden. Det har vi gjort ved at sætte faser 0 på afgangssiden og 0 på. Grupperne er afbrudt. Og så har vi så lavet autotest, og så først så sætter den en halv gang 30 mA på. AC en halv gang 30 mA DC. Det vil sige, det er 15 mA. Skal der ske noget ved det? Nej. Så den skal blive inden. Vi har ledningerne på hele tiden. Så går den af sig selv hen til næste test, det vil sige, nu tager den 30 mA AC, bang, så kobler den, og den skal koble. Nu skal den koble ud inden en given tid. Det er jo det, producenten han skal garantere os. Og inden hvad? 300 millisekunder. Så har vi ledningerne på, så kobler vi det ind igen, så kører den af sig selv videre. Så kommer vi på DC, så kobler den også ud inden 300 millisekunder. Så går den videre til 5 gange, kobler ud. Det gør det så noget hurtigere, end den har gjort på det andet. Og til sidst DC. Og så har vi lavet autotesten, og vi har lavet rampetesten på PR4-ledet. Så har vi så verificeret det udstyr, der har automatisk afbrydelse. Kontinuitet, overgangsmodstand til jord. Og det sidste, jeg lige snakkede om her. Og hvad er det, der er interessant? Hvad er det, den skal koble ud inden? Det er der nogen, der glemmer. Det er 30 mA, det er 50 volt. Så siger der nogen, hvad nu hvis den kobler ud på 15 mA, 16 mA? Hvad vil du så gøre? Så vil vi nok gå hen og vurdere, så er det sgu nok lidt for følsomt, ikke? Altså det kan også skabe problemer den anden vej. Og så er der så alle de kloge hoveder, der siger, jamen hvad så med de vækstrømme, der er i installationen af naturlige årsager? Men dem har vi jo faktisk cancelet ved at slukke for alle grupperne, og så bruge den der hedder metode 2. Alternativt, så kan man jo bare tage, hvis man har en stikkontakt derud til en vaskemaskine, så kan man jo bare ploppe den i der, og så kan man også køre rampetesten derud. Men hvis der er i installationen af lækstrøm i forvejen, så kan man risikere, at den går lidt skævt. Er I med på det? Men det kan man, det er jo en vurderingssag, ikke? Så. Men hvis man ligesom her har stikkontakten siddet lige ved siden af tavlen, som det eneste på den gruppe, så er den værdi nok. Så har vi så, det var så beskyttelse for indirekte røring, vi fik verificeret, og gennemmål. Så har vi så den næste, det er, nu springer jeg lige ind. Vi har automatsikringer, der kan jeg så også måle mig frem til, hvis der er økonomi. Og det kan jeg jo i vores tilfælde, der er økonomien bare sætte den i her. Og så måler I økonomien, så måler vi lydfodstanden i beskyttelseskredsen, og så får I et udtryk for økonomien. Men den kan godt ændre sig. Der bør man lave sådan nogle målinger, sådan, hvis man måler på det. Men er vi også enige om, at til den der dokumentation, der skal ligge til 10% eftersyn, inden man starter op, hvis de kommer ud der, jamen, så har man beregnet den inden. Man kan sagtens måle det. Vi kommer ud til en installation, så kan I sagtens måle økonomien. Er I med på den? I kan også godt på instrumentet, der kan I også godt måle Icomax. Er der nogen, der ved, hvordan man gør det? Man kan sætte 2 faser på. 2 faser i stedet for, altså 400 volt i stedet for 230 volt. Det vil altså sige, hvis der havde været fase, er med? Det er der selvfølgelig ikke derved. Men fase, og så beskyttelsesleder, så havde vi også kunnet, eller altså var 0, så havde vi også kunnet måle Så skal vi på de gamle apparater, vi har, der skal vi så gange med faktor 1,16, men på de nye apparater, der ligger den inde i et lille regneark, hvor de selv går ind og justerer. Man kan ikke måle det direkte, det er en indirekte. Og hvordan siger du, man gør? Man sætter på 2 faser og 0? Nej, 2 faser i jorden. Der er jo ikke noget med 0. 2 faser 0. 2 faser? I stedet for fase 0 jord, så tager du 2 faser jord. Jeg får man bare, der var 3 faser, når du ikke meget. 2 faser, hvor mange volt giver det? 4. Godt. Men det er 3 faser kortspil, man regner med. Ja. Voltet? Ja. Vi fik målt i økonomien også. Så har vi så, hvad er så tilbage? Så er der polaritet. Hvad er polaritet?
Afbryder, det er fasen, vi afbryder. Det er fasen, der sidder rigtigt i lampeudtagene. Det er fasen, der sidder rigtigt i stikkontakterne. Det er jo polaritetstesten. Så har vi funktionstesten, og den er der desværre mange elektrikere, der overser. Så fred være med det. Det er almindelig dumhed. Så har vi så noget, der hedder spændingstest. Den spændingstest, der står der, det har ikke en skid at gøre med, om der er 230-400 volt i jeres installation. Det er, hvis I har været ude og lave reparationer på noget fastmonteret udstyr, så skal I lave en spændingstest. Det er altså noget med at putte 1500 volt på i 1,5 minut, og så holde sig for ørerne, hvis lortet eksploderer. Det er den test, der står der. Og så har vi den sidste test dernede. Spændingsfald under overvejelse. Hvordan fanden skal man måle spændingsfald? Det kan ikke lade sig gøre. Det spændingsfald, som er teoretisk, hvornår fremkommer det? Når der er belastning. Når der er fuld belastning. Når der er fuld belastning. Jeg har faktisk en af den nye, hvor man sætter procenten på spændingen. Jamen, det duer ikke, Nick. Du aner jo ikke. Ja. Så har du sådan en lille generator, så pumper du lige 40 ampere igennem, og så måler du. Så, hvad hedder det? Det er jo derfor, at nogen har overvejet, så er en kæft, der kan finde ud af, hvad det man skal gøre. Så lad os nu se, om den kommer med i det her om et par år. Om den kommer med i det tror jeg ikke på. Der vil den sandsynligvis stadig gøre en overvejelse. Så. Jensen sagde, den kom med, hvis ikke ekstra lavet spænding. Hvad siger du? Ekstra lavet spænding. Den laver Der skulle spænding lige. Jeg ved godt, der står, at den er overvejelse, det ved jeg godt, men det er ekstra lavet spænding. Altså ved lavvolt til vores dødssyge lavvoltsbelysning, der er et krav, et fast krav, det er 4%. Den er så til at måle på. Den er 100% til at måle på. Den er nem at måle på. Fordi hvis du sætter sådan en række op med lavvolt, så kan du bare gå ned i røven og så måle. Og hvis du måler 12 der og 8 dernede, så har du brudt den. Med sådan cirka 8-10 gange. Hvad er 4% af 12 volt? Det er 0,8. Så det vil sige, hvad må jeg så måle med inden? Ikke så meget. Så den er jo direkte målbar. Det er den jo ikke på stikledningen. Fordi du aner ikke, hvor mange belastninger der er. Det var også derfor, jeg spurgte, om man skulle med. Altså hvis du har lavvolt med i dit projekt, Så kan jeg bare sige nogle overvejelser. ikke i lavvolt, der er det et krav. Men, men der anbefales 4%, så hold dig for helvede på de 4, så det er jo fair nok. Ikke? Ja, bare nævne. Yes, seancen er forbi. Jeg har fået